andet eksempel på her, at man på et punkt i hvert fald ikke har politisk forfølgelse, for jeg supplerer Glistrup og sidde og fundere lidt over den måde, gammelpartierne i Folketingets præsidium og udvalg for forretningsorden har afsluttet de seneste års to største politiske skandaler på, nemlig sagen om forrentningen og de ulovlige forskudsudviste udbetalinger af dagpenge samt milliardoverskridelserne i post- og telegrafvæsenet. Jeg ved, at under forespørgselsdebatten den 22. oktober 85, der lød der kraftige protester, da Fremskridspartiets politiske ordfører udtalte, at partierne lige fra det konservative Folkeparti over til Centrumsdemokraterne til Venstre og Socialisterne hang sammen som ærtehalm. Tiden er gået, og folketingsflertallets beslutning om, at denne store skandale blot skal afsluttes med afgivelse af en såkaldt beretning, viser på samme måde som dagpengeskandalen, at Fremskridspartiet har ret i påstand om, at lovene tolkes på en måde, når det drejer sig om menigmand og menigdame, mens den tolkes på en helt, helt anden måde, når det for eksempel drejer sig om medlemmer af Folketinget og forhåndværende minister. Med afslutningen på dagpengeskandalen og postskandalen må mange sammen med Fremskridspartiet erkende, at uret nu er blevet en ret. Opskriften for at undgå retsforfølgelse vil fremover være den at blive medlem af Folketinget og helst forhåndværende minister. Ja, og altså ved at fra et af disse sammenvævede og sammenspiste magtpartier. Altså, man må meget, meget beklage, at Aarhus har valgt århundredets største forbryder ind i Folketinget, for der er jo i hvert fald ingen i Danmark, der for egen vindings skyld har bedraget staten for hundredvis af millioner kroner, sådan som Svend Auken bitterlig har gjort det. Det er jo helt åbenbart, at de hundredvis af millioner kroner, som han lod tilflyde sine politiske staldbrødre i fagbevægelsen, for at den omvendt skal sikre hans og andre socialdemokratpampers genvalg, det er ren og skær misbrug af skattemidler, af offentlige penge, og der er jo ikke nogen som helst grundlag for bare et fint blad at procedere til frifindelse fra Aukens side, for det har jo blandt andet på Jyllandspostens forsider og alverdens andre steder stod lysende klart for Svend Auken, hvad det var for et bedrageri, han var i gang med, og han fortsatte det, altså mens andre ministre jo ofte dækker sig bagved, jamen de er så travlt som ministre, og derfor kan de ikke følge med i alle sager, så fik jo Svend Auken igen gentagende spørgsmål i Folketinget direkte sin personlige opmærksomhed lidt hen på det, og han fortsatte koldt og kynisk med at lade hundredvis af millioner kroner aldeles uberettiget flyde ud til sine egne personlige venner, som er dem, der med deres mange pengetilskud holder Auken og de andre socialdemokrater på taburetterne derinde, til trods for, at de jo totalt mangler det, der skulle tælle i et demokrati, nemlig saglig argumentation. De har den rå kapitalmagt, og andet besidder det danske socialdemokrati desværre ikke i dag. Det er sørgeligt, når man selv føler sig som Troels Stavnings aftager, at man så må konstatere, at dem, der bruger Stavnings gamle partinavn, de er folk, der er sunket dybt ned. Ja, vil jeg godt kommentere i en ting, hvis jeg må have lov til det. Det kan du tro, du må, Marianne. Værsgo. Det er jo således, at nu har vi set, at Mogens Glistrup blev dømt, og han fik 3,5 år i Horserød for faktisk at skære ud i pap for befolkningen, hvor tåbelig lovgivningen den er. Det er strafbart at åbne munden, det er strafbart at fortælle, hvordan og hvor uduelig lovgivningen i det hele taget er. Men det er værd at mærke sig, at en person som Svend Auken, der har snydt og bedraget samfundet for 271 millioner kroner, han nøjes med en næse. Hvis der overhovedet var noget om, at den danske retssikkerhed var blot en tøddel værd, så burde det faktisk være sådan, at Svend Auken han blev buret inde i 20 år, og Mogens Glistrup var selvfølgelig blevet frikendt med det samme. Det ligger bare således, at det er altid manden fra gaden og damen fra gaden, der betaler
for små forseelser, og det er dem, der betaler en masse i skat, fordi de ikke har hjernen, eller de ikke har pengene, store penge til at anbringe dem, og det er forkert i systemet herhjemme, ja, der. Men her kan man faktisk snakke om politisk forfølgelse, som du var inde på før. Ja. For Mogens Glistrup blev nemlig politisk forfulgt. Augen, han bliver politisk beskyttet. Ja, nemlig.